internationale studerende på Dalum, det er jo efterhånden ved at være en hverdag. Vi havde i sidste uge et hold fra Korea, et hold af blanding af gårdejer og dyrlæger og rådgiver, som var her i en uge for at få noget inspiration fra dansk landbrug. Og så havde vi derfor inden en taiwansk gruppe, der var her i 3 uger, som skulle have nogle værktøjer til at komme hjem og forbedre svineproduktionen i Taiwan. Landbrug generelt er Danmark jo verdensførende, og især på svineproduktion, der har vi nogle tal, der viser, at vi er absolut eliten, og hele verden de kigger på Danmark, især når vi snakker svineproduktion, men landbrug generelt, der er vi både, når det drejer sig om produktivitet, men især også bæredygtighed, såsom forbrug af antibiotika osv., der er vi jo helt unikke i Danmark. Det er ikke et helt almindeligt hold studerende, det her det er faktisk en virksomhed, der har købt os til at køre et program for deres mellemledere i en svineproduktion i Kaliningrad. Og vi får om 3 uger endnu et hold fra en af deres andre produktioner i Rusland. Altså internationale elever på Dalum, det er jo en tydelig del af Dalum Landbrugsskoles strategi. Vi vil internationalt arbejde, både have internationale studerende til Dalum og bidrage med noget i miljøet på Dalum, men vi vil også rigtig gerne have muligheden for at sende danske elever ud.